Okay, hej. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver sin egen læbemad. Ja, jeg skal lige vise jer, hvad I skal bruge. Sådan der. Okay. Undskyld. Ej, den vælter lidt mere. Okay. I skal bruge noget vaseline. En eller anden tom tinist. Altså nu har jeg bare taget en eller anden. En ske. Og noget øjenskygge. Og lad os begynde. Du starter med at tage din vaseline. Du tager bare sådan hvad er det sådan nogenlunde. Passer der? Sådan der. Og så skal vi ikke bruge den mere. Du skal måske også bruge nogle vatpinde eller et eller andet. Ja, skrav det af. Og den der. Og den der og sådan der. Okay. Godt. Ja. Og så skal du bruge din øjenskygge. Okay. Du kan, altså det er lige meget hvad du bruger. Du kan tage med nogle farver. Det gør jeg i hvert fald. Og vi tager den lille af. Fordi den er bare super fed. Du tager den sådan, og så skraver du bare sådan lidt ovenpå. Så der kommer sådan noget pulver af. Sådan der. Og den der. Ej, ja, okay. Så tager du den, og så bare... Wow, okay, ja. Så. Ja, og så tager du den faktisk bare og blander den sammen sådan. Og det er sådan forskelligt, hvor meget du skal bruge nu. Jeg tror altså, det her det er godt nok. Jeg ved det ikke, men hvis det ikke er nok, så tager jeg endelig noget mere. Men det ser ud til, det her, det vil godt nok. Og det bliver du faktisk bare ved med, indtil den har fået den rigtige farve. Ja. Jeg har ikke nogen container lige nu, men ja. Og hvis du undrer dig over, hvad en container er, så er det sådan en lille æske, du kan putte ting i. Sådan læbestifte, læbemad. Det du selv har lavet. Ja. Og så er den faktisk færdig. Find en eller anden lille ting, du kan putte ned i, som jeg gør om lidt. Ja. Det er faktisk bare det. Lad os prøve den. Den er lidt pink der. Nej, den er lilla. Ja. Ikke for meget, fordi at det er sådan. Du kan godt putte lidt flere farver i, eller sådan en mørkere, så man kan se det måske lidt. Så. Og så er den færdig. Tak fordi I så med. Hej hej.